Jeg har et tip til at blive rig, og det er noget, der står i descriptionen. Der står, find små lege, hvor du leger, at du er rig. Så find på måder, hvor du kan lege, at du er rig. Jeg har en rigtig god leg, og det er, at jeg køber Kleenex. Fordi det er luksus for mig. Med de blå Kleenex, eller dem med balsam. Det er rigtig godt at finde på små lege. Jeg har også andre lege, der jeg googler ting, jeg gerne vil shoppe, og så uploader jeg dem på Facebook. Så leger jeg, at jeg har købt dem. Det er godt at finde på lege omkring at være rig, hvis du gerne vil være rig.